sidste og helt afgørende spillerunde venter på søndag. Der er faktisk tre hold, der kæmper om samme plads. Hvad er det for en situation at stå i? Det er en utrolig spændende situation, både for os på banen, men selvfølgelig også for alle dem, der følger divisionen tæt. Men når det er sagt, så er det også en fodboldkamp, vi skal ud og vinde, ligesom mange andre, vi har forsøgt på. Og det er det, vi skal huske på, at selvom at der er nogle scenarier i spil og sådan noget, så handler det om at vinde en fodboldkamp, og det er det, vi forbereder os på. Der er mange scenarier i spil. Er det en anderledes måde at forberede sig på end normalt? Ja, men altså, vi forsøger at gøre de ting, vi altid gør, men det er klart, vi lige snakker igennem, at der er nogle scenarier, og normalt siger vi, at vi skal spille vores eget, eller fokusere vores eget kamp. Det skal vi også, men når vi kommer hen på et tidspunkt, skal vi selvfølgelig også have et lille øje på, hvad der sker i en anden kamp, fordi at, det ser dumt ud, hvis vi fører 1-0 og forsvarer den hjem, og så er det ikke er nok. Så langt hen ad vejen skal vi fokusere på det, vi kan, og selvfølgelig gå efter at vinde kampen, og har lavet de mål, vi kan, så det bliver utrolig svært mod et godt hold. Men vi skal selvfølgelig også lige vide, om vi til sidst skal op og sætte til, eller vi har det, vi skal have. Brabrand er et godt hold. Faktisk er det de mest formstærke hold. Hvad er det, de har gjort så godt? Jamen, de har måske været lidt tvunget i forhold til at lave stilen lidt om, og det har egentlig gjort dem godt. Vi havde selv lidt problemer med det i anden kamp oppe i Aarhus, hvor de egentlig også spillede godt fodbold, og vi var lidt på hælene, selvom det også er en kamp, vi kunne have vundet, men en tæt kamp, og de har gjort det rigtig godt, og de har selvfølgelig også fået tro på tingene, i og med at de kom tættere og tættere på, og nu har de også alt at spille for. Så det er et utroligt homogen hold, tror jeg, og arbejder rigtig, rigtig hårdt. Men samtidig et hold, som jeg mener, at vi kvalitetsmæssigt skal kunne matche, med al respekt for dem altså. Hvad bliver det vigtigste for os? Det vigtigste bliver at komme ud over stepperne, få noget tempo i det, stadigvæk være tålmodig, fordi at, det kan godt blive, altså det er ikke sikkert, at det er noget, der bliver afgjort i første halvleg. Der er også mange ting, der spiller ind, men vi skal have flyttet rundt på dem, især hvis de står dybt, så flyttet rundt på dem og fået noget bold i feltet, selvfølgelig få lavet nogle mål. Jeg er sikker på, at vi har skarpe angriber, der er klar til det.